Hvorfor? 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 Ja, hvorfor? Det spørgsmål, det får jeg virkelig tit. Hvorfor bor jeg i en autocamper? Og det vil jeg svare på i dag. Det er på grund af det her. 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 Og det her. Det er faktisk Islands skyld, at jeg bor i en autocamper. Lad mig lige forklare. I september 2016, der tog jeg til Island i 1 uge. Det var ikke nok. Jeg sad i lufthavnen og havde bare den følelse, jeg er nødt til at komme tilbage. Jeg tog tilbage til min chef. Jeg arbejdede for en virksomhed i Schweiz. Han var altid så åben. Vi måtte arbejde, hvor vi havde lyst. Han opfordrede os lige frem til at tage ud og arbejde andre steder end lige på kontoret. Så jeg udfordrede ham og sagde, chef, må jeg tage til Island 2 måneder næste år? Og han sagde, ja! Jeg tog derop. Jeg var der, og jeg boede hos islandske familier. Jeg tog mit arbejde med, og min chef han var fuldt ud tilfreds. Jeg sad i lufthavnen igen. Jeg var slet ikke færdig. Jeg ville have meget mere. Så jeg fløj hjem og ringede til min chef. Og jeg spurgte ham, chef, må jeg tage til Island 3 måneder næste år? Og han sagde, ja! Jeg var helt vild, og jeg var så glad. Så i min begejstring købte jeg en Land Rover. Den sommer, der sejlede mig og min Land Rover afsted til Island. Vi tog ind i højlandet. Vi så Vestfjordene. Vi kørte hele øen rundt. Det var helt fantastisk. Jeg voksede rigtig meget som fotograf, men også herinde. Jeg kunne virkelig mærke, at der skete ting med mig. Jeg var glad. Jeg smilede. Men så var det lige pludselig allerede over igen. Det var lidt trist. Efter sådan en hel sommer, hvor man bare havde været ude og opleve og nyde livet og ja, haft mit arbejde med. Og lige pludselig, så var det bare over. Jeg landede i min lejlighed. Der var larm alle steder. Jeg følte, jeg var ved at blive sindssyg. Jeg havde boet her. Det havde været normalt for mig. Jeg var helt rundt på gulvet. Der var ingen tvivl om, der var sket noget inde i mig. Jeg kunne virkelig bare mærke, hvordan Island havde ændret mig. Jeg følte mig i live helt vildt, men samtidig så følte jeg mig helt død her i byen. Så jeg tog en stor beslutning. Jeg flyttede ud på landet. Jeg havde et lille hus. Jeg havde skoven overfor. Jeg havde fuglene ude i haven. Jeg havde endda en fasan, jeg kunne fodre med hånden. Det var jo meningen, at nu skulle jeg jo være lykkelig. Men jeg kunne bare mærke, det var jeg bare ikke. Jeg startede selvstændig. Men det var ikke længe, jeg havde en glæde ved det, fordi alle omkring mig sagde bare, ja, nu går der 2 til 3 år før, at du kan komme ud og gøre og leve, som du gerne vil, fordi at du først skal tjene penge. Og det kunne jeg mærke, det frustrerede mig lige lidt. Så jeg begyndte at tænke. Land Roveren er jo lidt for lille at bo i. Store overlander trucks, det har jeg ikke penge til. Og så kom jeg lige pludselig i tanke om, hvad med en autocamper? Det er jo smart, det er jo ligesom, man har et lille bitte hus, man har sit køkken, man har sit badeværelse, soveområdet, sofaen. Man har det hele. Faktisk allerede 14 dage efter jeg var startet selvstændig, så holdt Bumle min første autocamper ude i indkørslen. Jeg var så klar til work and travel. Jeg solgte alle mine ting, jeg flyttede ind i min autocamper, og siden sommeren 2019 har jeg kørt rundt i Europa og gjort det her. Så det her, det var meget kort. Hvorfor bor jeg i en autocamper? Chef, må jeg godt tage til... Jeg var glad, og jeg smilede, og jeg... Et eller andet. Chef. Godt. Tusind tak, fordi du kiggede med. Har du lyst til at kigge med fremadrettet, og du ikke i forvejen abonnerer på min kanal, så hop ned og tryk abonner eller subscribe. Tryk på klokken, og hermed alle. På den måde, så går du ikke glip af noget som helst, som jeg lægger op. Men ha' det godt. Hej hej.